Det er onsdag eftermiddag, og der er 2 dage til, der står Ringriderfesten i Sønderborg på programmet. Det sker nemlig på fredag. Og som vi lovede i går, da vi sendte nede fra historisk ringridning nede ved slottet i Sønderborg, ja, så vil vi jo her dagene op til Ringriderfesten på fredag komme med små forskellige informationer og andre tv-indslag omkring, ja, hvad er det egentlig helt præcis, der sker til Ringriderfesten i Sønderborg, selvom mange af os jo faktisk allerede ved meget omkring programmet alligevel. Og i dag, der skal det handle om børneland, og det skal handle om det store internationale tattoo, som jo bliver afholdt lørdag aften nede ved slottet. Men lad os da starte med børneland og formanden for børnekomiteen, Brian. Hvad skal børnene opleve i år på årets børneland? Jamen, børneland, det skal igen være fyldt med en masse oplevelser til børnene. Vi har smidt slipset og møder børnene i børnehøjde og laver ringredning i børneniveau. Vi fylder en hel fodbold fyldt med aktiviteter. Og udover det, så hver dag, så topper vi dem med nogle ekstra ting. Så om fredagen, der laver vi den 18-hullers minigolfbane, som børnene kan komme og prøve, ud over alle de andre aktiviteter. Om lørdagen, der har vi så cykelringredning, hvor vi op mod 200 børn kommer på deres cykler, og når jeg deltager i en ringrederdyst, men på cykel, så man igen har det helt nede på børneniveau. Om søndagen, det er vores helt store dag, der har vi igen alle de mange aktiviteter hele vejen rundt, men vi har også Cartoon Networks, der kommer med et kæmpe arrangement med endnu flere aktiviteter og et endnu større show. Vi har også vores store børnefrokost, som foregår om søndagen, hvor børnene gratis kan komme og få en børnefrokost. En rigtig ringrederfrokost, men helt nede på børneniveau. Og så til sidst, så slutter vi af med en stor koncert med YouTuberen Alt på Dyrelund om søndagen. Så der bliver knald på alle dage i børneland. Og første gang jeg hørte om ham der YouTuberen der, så sagde jeg, hvem er det? Men det kan jeg forstå, det er noget de unge og børnene godt ved, hvem er. Ja, det gjorde jeg også. Det må jeg indrømme. Ja, hvem er det? Men hvis du spørger vores målgruppe, hvis du spørger nogle af de pigerne på 9, 10, 11 år, som kommer ned i børneland, hvem Albert Dyrlund er, så ved de det helt sikkert. Og jeg må indrømme, jeg skulle lige selv ind på YouTube og finde ud af, at der nu nogen der følger ham og nogen der ser hans ting, men hans 6 musikvideoer, de har over 18 millioner visninger. Så ja, han er kendt blandt børnene der kommer i børneland, det er jeg helt sikker på. Og det er også vigtigt at sige, at det er faktisk gratis at komme ind i børneland. Det er gratis at komme ind i børneland. Det koster kun den 10 kroner, det koster for at komme ind på ringredpladsen for et barn. Men alle aktiviteter nede i børneland, de er gratis. Og man kan deltage komme alle dagene. Så du lover endnu en gang et børneland og en ringredfest i Sønderborg, også for børnene? Det kan du tro. Det er der, ringredfesten den starter. Det er, når man er barn. Og det skal være gratis, og det er det, vi bygger op for dem. Det bliver super godt. Jeg ved også, at I er rigtig, rigtig mange hjælpere i gang, som skal i gang og få bygget det hele op. Hvornår er det, børneland egentlig er åbent til ringrederfesten? Jamen, børneland det er åbent fredag, lørdag og søndag. Og fredag der åbner vi 12.30 til kl. 19. Lørdag er det 14 til 19. Og søndag der er det 12.30 til 19 igen. Og de mange hjælpere, de er faktisk lige gået i gang dernede nu med at bygge det her kæmpe store børneland op. Og vi har faktisk lige omkring 200 hjælpere, der gør det hele muligt. Uden dem, så er det slet ikke muligt at lave så et kæmpe børneland. Og så gør det gratis. Godt. Brian, rigtig god fornøjelse med børneland i år. Vi glæder os, og alle børnene glæder os også. Det er jeg fuldstændig sikker på. Tak fordi du lige ville være med her. Det var så lidt. Og det var altså børneland, som alle børn og unge kan opleve på fredag, lørdag og søndag til Ringriderfesten her i Sønderborg. En anden ting, der sker, det er jo det store internationale tattoo-show. Sidste år var der premiere på tattoo-showet, og der var rigtig mange, som var med til tattoo-showet, som blev afholdt nede ved slottet. Og derfor kan man jo sige, at det var en succes, og derfor har man så også besluttet, at det kommer tilbage igen i år. Og Søren, det er jo dig, der på mange måder står for hele arrangementet dernede med tattoo-showet. Ja. Hvad skal vi opleve i år nede ved slottet på lørdag? Jamen, det kommer nok allerede til at overgå sig selv fra sidste år. Vi har rigtig mange forskellige elementer med. Der vil være heste med fra gardehusarerne. Der vil være engelsk militær eksercits med alt, hvad det hører til der. Vi vil have nogen med fra Norge, som også er ekstremt dygtig til tattoo, tweet. Hvad det sådan lidt bliver spændende i år, det er, at vi får et kæmpestort orkester fra ned fra Benelux, der hedder KG. Og det er ikke så meget militær, men det er show, så det basker. Et kæmpe, kæmpe show. Vi har faktisk været nede og set dem sidste år, vi var blæst væk. Så kommer der nogle nye elementer med, som med lys og lyd og røg, og så der bliver en kæmpe oplevelse for publikum. Og ingen tvivl om, at det er jo et ret stort projekt, I har op at køre her med, ja, med tattooet, ikke også? Ikke? Og jeg er ingen tvivl om, at det er jo en sjov sammenblanding af orkestre og opvisning, og som du selv siger, røg og lys. Ja. Altså, det er vel en helt fantastisk og enestående oplevelse på en eller anden måde? Jo, helt bestemt. Og vi starter jo også først klokken 9:30, for vi vil godt have lidt af skrumringen med, når det kommer ind, og for at give de rigtig gode effekter. Og så har vi jo, altså, vi har jo Sønderborg Slot som kulisse. Altså, det findes jo ikke bedre. Så det bliver...
og folk på tribuner og så videre, og vi har nogle udskænkninger dernede, og folk kan komme ned og starte lidt i forvejen med at få sig en ringrede pølse og en øl og så videre, så vi det bliver en god stemning. Det er en god stemning her på pladsen, også nede i Børneland selvfølgelig, men nu får vi også en rigtig hyggelig lørdag aften med måske også det lidt ældre publikum, kunne jeg forestille mig. Godt. Rigtig spændende, Søren. Det glæder vi os rigtig meget til at opleve alle sammen i hvert fald. Ja. Jeg skal måske også sige, at der faktisk stadigvæk er billetter til tattoo-showet på lørdag. Det er altså lørdag kl. 21.30 nede ved Sønderborg Slot. Det er altså her, hvor det internationale tattoo-show bliver afholdt. Og ikke fordi jeg skal gøre mig klog på vejret, men kan vide om ikke det bare bliver helt fantastisk vejr, som det har været nu. Der var godt nok 2 dråber regn her til formiddag. Det gjorde så heller ikke noget, men jeg er helt sikker på, at når man først har sat sig dernede på tribunerne, så bliver det en helt fantastisk stor oplevelse. Vi sender altså herop fra Ringriderpladsen, og det gør vi jo, fordi der er 2 dage til Ringriderfesten i Sønderborg, den starter. Og der sker jo også rigtig, rigtig mange ting heroppe på pladsen. Det vender vi tilbage til med en masse forskellige tv-indslag her i løbet af de næste par dage. Jeg kan sige, at vi allerede i morgen torsdag skal starte lidt omkring selve Ringriderfesten. Og det, der jo egentlig er det, det handler om for rigtig, rigtig mange omkring Ringriderfesten, det er jo hele ringridningen, altså alt det her med heste og med optoget. Og det har vi en snak med ridmesteren om, og vi har også en snak med formanden for hele Ringriderfesten i Sønderborg. Så følg med her og få det seneste nyt fra Ringriderfesten i Sønderborg i år. Vi siger tak foreløbig her fra Ringriderpladsen i Sønderborg.